Jeg vil gerne advare dig med, hvordan du spotter en narcissist. Fordi at det kan ødelægge dit liv, og det har det gjort for mange. Og derfor vil jeg også godt gå ud og simpelthen bare gøre dig meget klar fra starten. You will regret, fordi det kan godt være, at det er ekstremt fristende og uimodståeligt, men du er nødt til at lade være med det. Det kan godt være, at det næsten er uladsiggørligt, men jeg vil virkelig på det kraftigste advare dig. Nu vil jeg fortælle dig, hvordan man meget tydeligt, meget hurtigt kan identificere en narcissist, hvor der ingen tvivl er overhovedet. Et vedkommende er ekstremt forførende og charmerende. Confidence og meget, meget sexet. Du kan med andre ord ikke på nogen måde undgå at blive forblændet, dybt forelsket, besat og horny af at være nærheden en narcissist. Det er uladsiggørligt. To, vedkommende er vanvittigt godt begavet. Det er sådan en, der siger hej til en lærer, og så dumper der 12-taller ned i hovedet på dem. Du kan ikke være med. Du er fuldstændig. Vedkommende er overbegavet, og det vil så betyde, at du, altså, du kunne være hvem som helst, husk det nu. Lad være med at tage det personligt. Du er bare nem at forføre, ligesom alle mulige andre, der ikke er narcissister. Fordi verden består af to typer. 12-tallerne havler ned over deres fuldstændig overdrevne forførende smil. De lægger gymnasier ned i ekstase, og de bryder folk ned. De ligner en omvandrende hjerteknuser. De er smukke, og det er der ikke nogen af sådan nogle helt almindelige ofre som dig og mig og alle mulige andet, som kan modstå. De er uforståeligt smukke. De er forblændende, de har masser af succes. De er lækre forførende. De er mennesker, som vi andre. Det er simpelthen nogen, som vi andre bare kun kan drømme om at ligne og være som skyggen af. De er med andre ord, de ligner overmennesker. Og de er onde, og de ødelægger dit liv. Du bliver narret, og når du så først er blevet narret, så skal jeg huske at fortælle dig, at så er det for sent. Jeg kan desværre ikke rigtig trøste dig. Du skal bare vide, at du er bedre end dem. Du er bedre menneske. Du har nogle smukkere idéer for verden. Du er god nok. Du skal virkelig vide, at det ikke er dig, der er noget i vejen med. Du kunne være virkelig hvem som helst. Du er intet. Altså på den måde i forhold til narcissisten. Det her, du skal ikke overtænke, hvem du så selv er. Du har bare, med understregning af bare, kommet tilfældigvis at være i nærheden af en narcissist. Så lad være med at tænke ret meget over dig selv og din identitet. Den er ligegyldig. Den er i allerhøjeste grad, og i bedste fald fuldstændig ligegyldig. Der er nok ikke så meget hjælp at hente. Du skal bare gå din vej. Hvor du skal være, det ved jeg ikke. Du må bare se at komme væk. Hvad siger du, at det har du ikke råd til eller mulighed? Det skal du bare gøre, fordi der er ikke andet at gøre. Du skal holde dig væk fra narcissisten. Du skal ikke tænke, at det har intet med dig og din personlighed at gøre overhovedet. Du er, som sagt, fuldstændig helt vildt overdrevet, næsten bekymrende, grinagtigt tilfældig. Og hvis du så endelig er at dø i berøring med narcissist, skynd dig væk, hold dig væk. Og hvordan, det kan jeg ikke svare på. Og du skal nok, jeg kan heller ikke hjælpe dig med nogensinde at få det bedre over uretfærdigheden. Du skal bare skynde dig væk fra narcissisten. Jeg kan ikke love dig, hvad det så kan være, eller hvordan du skal gøre det. Eller om der vil være mulighed for rigtigt at komme væk fra det, eller få et nyt liv. Det skal du bare gøre, uanset hvad. Jeg kan ikke rigtig vise værse, hold dig væk. Se at komme væk, vise værse, ligegyldigt hvad. Dig selv, du er fuld, du kunne være hvem som helst. Virkelig, virkelig, det har intet at gøre med, at der skulle være noget i vejen med dig. Narcissisten er en person, som er forførende, som alle mennesker bliver forelsket helt fuldstændig vildt i. Og dig, det er lige meget, du skal bare se at komme væk. Hold dig væk fra dem. Det er bare det råd, jeg siger. Vise vasse, jeg kan ikke hjælpe dig, hvis du ikke følger mit råd. Dig, du behøver ikke tænke særlig meget mere over det. Alle mennesker, der på nogen som helst måde gør et mere end almindeligt indtryk på dig, de er narcissister. Skynd dig væk, og jeg kan ikke hjælpe dig med hvordan, og lad være med at tænke mere over, hvem du selv er. Hej, hej. Nu gider jeg ikke bruge mere tid på det.